Det var rigtig, rigtig dejligt. Det havde jeg ventet længe på, så det var rigtig, rigtig skønt at komme i gang. Og så med en sejr, det var altid. Jeg synes, man skulle lige i gang. Man kan godt mærke, at det har været en lang ferie, men jeg synes, at vi kom godt igen. Jeg synes, det er gået rigtig fint. Pigerne har taget godt imod mig, og rigtig, rigtig god træner og god træning. Så jeg glæder mig til en god sæson. Jeg forventer som sagt, at vi kan spille mere om toppen og eventuelt vinde guld. Det er i hvert fald min plan.